Vi er broken. Nej. Hej, vi er Broken. Divine Order. Just like a wedding bride. Truly, what is your intention? Empty out. Jeg hedder Silas. Jeg synger og spiller guitar i bandet. Jeg hedder Marius. Jeg spiller bas i bandet. Jeg hedder Viggo. Jeg spiller trommer. Hej, jeg hedder Svante. Jeg er næsten 20 år gammel, og jeg spiller spade i rockbandet Broken Divine Order. Altså i bandet. Bestemmer selv. Broken Divine Order har eksisteret siden vores første koncert den 13. september. Så øvede vi lidt op til det. Ja, vi startede efter sådan her. Ja. Jeg er også en helt drenge. Vi var med i en band. Eller jeg tiggede dig i lang tid faktisk, Viggo. Du var sådan, nej, du gad ikke før. Eller du svarede sådan ikke. Men jeg var ude og prøve at finde nogle andre. Ja. Men så til sidst så sagde du, hey, du vil gerne. Vi snakkede om det lidt tidligere. Ja, men det var mest mit yndlingsband, fandme svært. Jeg hørte meget Iron Maiden, da jeg var 2-3 år. Men jeg tror ikke, det var min yndlingssang. Jeg tror min yndlingssang, det var noget Michael Jackson, måske. Det hørte jeg faktisk også virkelig meget. Ja. Jeg tror min første yndlingssang, så langt jeg kan huske tilbage, det er Best of You med Foo Fighters. Ja, så mangler du at svare, Silas. Ja. Jeg tror måske det er Giv mig et smil med hvor fanden det er. Vi kakker, det er stadigvæk min yndlingssang. Jeg tror, den sang, det er muligvis min hadesang. Bare giv mig et smil, når du møder mig på et Skal vi ikke lave Kommer. Pilsner? Classic. Nej. Classic. Nej, classic faktisk. What? For det meste. 100. På Admi, så er det classic. Hvor fanden det hedder det? Så du skal tage den. Er det lidt svært? Ja. Jeg tror, det står mellem Bjørk i Hamburg eller Beyoncé i London, tror jeg. Nick Cave i Royal Arena. Det var sindssygt. Men også... Nej, det var nok hvor fanden. Der er mange muligheder. Ja, der er mange gode. Der er ikke kun én, hvor fanden det. Det er vel. Robot Girl. Ja, jeg tror den fedeste, vi har lavet af Robot Girl, men den fedeste at spille er Dressed in White, synes jeg. Jeg elsker Sisyphus. Vi ses den 31. januar til syd for byen. Rammeløs. Og jeg tror, jeg vil ramme til Silkeborg. Ja, tak.